Velkommen til alle sammen. Velkommen til en dejlig stream på en dejlig onsdag aften. Og jeg startede lige præcis kl. 20 lige på en tør. Guys, i dag er det onsdag, og det er helt uhyggeligt, fordi at, det er anden gang i en uge, jeg er live. Man skulle tro, der var et eller andet galt, men det er der ikke. Jeg er bare syg aktiv og syg glad for det her rum her. Vi skal spille noget i dag, eller vi skal begynde på noget i dag, hedder det også. Som jeg ved, rigtig mange af jer, rigtig mange af jer har ventet på og glædet jer sygt meget til. Vi skal spille Grand Theft Auto San Andreas Definitive Edition. Spillet, der har fået så lorte critics, at det kan være andet end fucking griner at spille. Anyways, udover det, så har jeg været i går, der var jeg rigtig produktiv. Og jeg har lavet en hel masse nye seje sounds til min stream, som jeg også vil vise for jer. Men jeg tænkte lige først, der vil jeg prøve at vise jer mine nye sounds. Fordi jeg har lavet nye donation sounds og nye subscriber sounds. Og jeg har også lavet en member sound. Okay, donation sound er pretty much den samme. Den første af dem. Jeg kommer til det. Men det er den, vi alle sammen kender og elsker. Som jeg har haft i rigtig lang tid efterhånden. Men jeg var så inde på, hvad hedder det der Streamlabs. Altså der, hvor du sætter din stream op. Og så jeg, at du kan ændre det i forhold til, hvor meget du får doneret. Tak Mathias. Tak Mathias med 10 kroner. Du var lige lidt for langsom ude, men tak. I appreciate it, Mathias. I appreciate it. Hold kæft. Du er en konge, man. What the fuck. Anyways, jeg har lavet to sounds, og det har jeg egentlig gjort. Ikke fordi jeg grød, men fordi at jeg egentlig tænker, at hvad nu hvis. Jeg har lavet en sound, der kommer, hvis det bliver over 100 kroner. Og så har jeg lavet en sound, der hedder, hold nu fast, der kommer, hvis det er, at det er over 1000 kroner. Så det her, det er det, du får, hvis du donerer over 100 kroner. Så kommer den her. Vent lige. Det er godt nok mange penge. Oh my god, Mathias. Oh my god, Mathias. Tak, Mathias, bro. Bro, du behøver ikke. Du behøver ikke spørge lige 10 kroner til mig, bro. Du behøver ikke. Og så har jeg lavet den her sound, som er, hvis en eller anden har tabt fuldstændig knolden, hvilket jeg ikke håber, fordi det er alt for mange penge. Det vil jeg næsten være helt dårlig med at tage imod. Der kommer den her fætter her. Hallo, hallo. Hallo, du har fået 1000 kroner. Hallo, hallo. Så skal der nakkes. Op, så skal der nakkes. Ja, jeg har brugt den her hoffesang der, men fuck, hvor er det grineren. Altså, hvis der er en, der virkelig går, så fucking apeshit, ikke? Hold nu kæft, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Moller! Du selv er tyk. Du er tyk. Hej, Moller! Okay. Vi kører lidt offensivt. Tak, Mikkel. Tak for de 50 kroner, bro. Damn. Fanden, du er sød. Hvad fanden? Jeg ved aldrig, hvordan jeg skal sige tak for sådan noget. Jeg synes, det er sådan helt fucked. Jeg tror bare ikke, jeg er vant til det endnu. Selvom jeg har gjort det i alt for lang tid. Anyways, så har jeg lavet en ny Vest New Subscriber, som så sker så røv sjældent, mens jeg er live. Men det sker. Det skete sidst. Vent lige. Det er godt nok mange penge. Hey, Mathias, for helvede. Slap af, Mathias. Slap dig af. For helvede. Mathias. Med 100 kroner. Hvorfor? Råb på, Mathias. Vi er lige startet. Hvordan vil I starte allerede for 170 kroner? Slap dig af, mand. Lad mig lige trække vejret. Jeg skal lige mærke vibet her. Altså, prøv lige. Vi er ikke engang begyndt at spille nu, for helvede. Tak. Tak, bro. Igen, jeg ved ikke, hvordan jeg skal reagere med sådan noget her. Altså, det er sådan noget, du ved, man vil gerne sige tak og sådan noget, men man føler, man skal give lidt mere, og jeg vil gerne give lidt mere og sådan noget. Jeg gider ikke, hvad den her selv, vi skal. Det føler jeg, det gør. Mikkel! Nej! Stop! Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Oh my god, og det er kun 200 kroner, og det var sådan. Hold op! Stop! Nu kommer du i gang, jeg prøver at forklare med nye sounds. Jeg kommer ikke i gang, hvis I bliver med at donate til mig. Jesus Christ! Jeg sveder helt. Og jeg sveder legit, jeg mener det, jeg sveder. Fuck, jeg er så dårlig til at tage imod det her. Tak for fucking 100, og så. Hvad gør vi her, Gaud? What do we do from here? Mathias, stop! Stop! Det går ud over Hans nu. Eller hvad han hed. Det går ud over Hans. Tak. Igen. Bare I ikke afprøver den der tur. Nej, I jeg ved ikke, hvad fanden jeg skulle gøre mig selv, hvis det skete. Jeg aner ikke, hvad jeg skulle gøre mig selv, hvis det skete. Hvis jeg sådan, hey, jeg lige lader nye sounds bare for sjov, og lige så kommer der bare en fucking 1000 kroner. Nej. Ingen god idé. Stop det. Jeg ved godt, at folk lige har fået løn næsten, ikke? Men prøv lige. Giv mig lige et break, okay. Jeg skynder mig lige hurtigt, før det går helt galt, og så viser jeg mine nye sounds også, fordi I bliver nødt til lige se resten. Okay, jeg lader den her, hvis man subscriber. Meddelelse til alle børn i børnehaven. Der er kommet nyt børn i børnebanden. Hurra! Nej, det var ikke et hejl. Jeg closede festen. Og så den her, hvis man nu er syg hovedet og bliver member af channel, imens jeg er live, ikke? Jeg har fået nyt medlem.
så har jeg vist det, og så går vi videre. Sorry to break your dreams. Jeg har fået nyt medlem, nyt medlem. Nej! Nej! Dennis Viking! Nyt medlem, ja. Du lidt... Jeg har fået nyt medlem, nyt medlem. Oh my god! Jeg har fået nyt medlem. Mener du det der? Nyt medlem. Hvad? Kan vi lige få en fucking... Kan vi lige få en welcome? Kan vi lige få en welcome i chatten til fucking Dennis Viking, der lige blevet medlem som nummer 2 medlem i min kanal? Bro, what? Oh my fucking god. Mikkel, hvorfor? Hvorfor er folk så søde lige nu? Jeg går bare live til, det skal da være en hyggelig lille onsdag stream, og så begynder folk at kaste penge, du niche. Er jeg virkelig så dygtig? Har jeg virkelig kommet så langt i mit liv, hvor jeg er blevet så dygtig til at streame? Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg er fuldstændig sådan... Jeg elsker dig, Mikkel. Stop! Årgård! Jeg har fået nyt medlem. Årgård! Jeg har fået nyt medlem. Nyt medlem. Nyt medlem, ja. Jeg har fået nyt medlem. Nyt medlem. Prøv at høre. Det er derfor, at jeg har været YouTuber i så mange år, uden at give op. Fordi hvis du knokler hårdt, så lige pludselig så overdøver folk dig med taknemmelighed. Og jeg er så pisse dårlig til sådan noget. Jeg er så dårlig. Prøv at høre. Her den anden dag, der var vi ude og køre vold med min kammerat Herlæg. Han er også i chatten, tror jeg stadigvæk. Og han kørte bare. Vi kørte igennem Kolding for vold i sådan en syg lang tid. Ikke? Og du ved, jeg tænker bare, hvordan kan jeg... Luk røven, Møller. Tak for 12 kroner. Som jeg var ved at sige, tog du egentlig paypal? Fordi det er sådan lidt, jeg hader paypal. Nå, okay, jeg distraherer mig selv lidt. Jeg har fået nyt medlem. Simon! Nyt medlem. Stop! Jeg har fået nyt medlem. Nyt medlem. Jeg kan ikke tage det her! Jeg har fået nyt medlem. Nyt medlem. Jeg har fået nyt medlem. Nyt medlem. Jeg kan ikke tage det her! Nu beder jeg Karoline om at gå ind og sige, at jeg skal stoppe. Jeg mener det. Okay, hun er lige på toilettet, gutter. Nu er lige ude at skide. Okay, Simon, Overgaard, Danish Viking og Emil, der også er medlem i forvejen. I fucking amazing. Jeg elsker jer. I gør mere, end I tror. Og jeg der donerer hele tiden lige nu. Hvad fanden laver I? Jeg kan ikke blive ved det her. Jeg kan ikke det her. Jamen, det er næsten lige før, jeg fælder en tår. Jeg ved ikke, at det er sådan... Du, så er der sådan nogle som Jax og sådan noget, der får doneret 1000 kroner hele tiden, ikke? Og jeg kan slet ikke holde det der. Så vil jeg sige, vi er ude og køre vold, og han betalte vi for benzin. Han kører bare i hans bil, ikke? Og jeg tænkte bare, jeg burde da stå til, men jeg er så broke lige nu. Og jeg kan slet ikke... Jeg er så dårlig til at tage imod sådan noget. Jeg er så dårlig til det. Dennis Vang, 5... Mikkel, tak for 25 kroner, Mikkel. Oh my god. Åh, lille Morten far. Hold nu kæft, Morten, hold nu kæft. Prøv at høre, der er så mange ting, jeg ikke forstår i den her verden her. Og en af tingene, hvorfor jeg ikke har taget mit softbox på under på en lille øjeblik, det fik jeg lige så husker. Mikkel, stop. Stop med at donere til mig, please. Jeg kan ikke holde til det. Oh my god, min telefon går mok. Hold nu kæft, telefon. Der er så mange ting, jeg ikke forstår i den her verden. Og en af de ting, det er, hvorfor får jeg så meget kærlighed? Ja, kom her. Kan du ikke sige til folk, at de skal stoppe? Stop! Prøv, jeg ved... Hvad skal jeg gøre, ærligt? Jeg vil gøre alt. 92 kroner! 12! Ah! Guys, stop. Jeg mener det. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, længe. Jeg er ude over. Jeg synes bare, at vi begynder at spille nu. Så siger jeg tak. Tak. Tak for alting. Nu lukker jeg stream. Ej, slap af. Hvorfor er din introduktion ikke kommet igennem? Hvad har du sendt, Orko? Mathias, så... Det er kraftedeme løgn, det der. Det der, det er kraftedeme løgn. Det mener du ikke. Det mener du fucking ikke, Overgaard. Hallo, du har fået 1000 kroner. Hallo, så skal der... Overgaard! Op, så skal der nakkes. What? Det går godt. Ja, for helvede. Hvorfor? Årgård, hvad? Hvorfor? Why? Jeg forstår. Hvad laver du? Det er 1000 kroner, du... Jeg har været live i 22 minutter. 22 minutter. Stop! Vent lige. Det er godt nok mange penge. Oh
Oh my fucking god, det var da utroligt. Prøv at høre, den her stream, den. Så skal vi i byen, ja. Jeg har bestemt mål. Jeg kan ikke bruge det på byen, det kan jeg ikke. Det er simpelthen for overfladisk. Ej, jeg kan slet ikke bære det her. Jeg kan ikke bære det her, prøv at jeg kan ikke bære det her. Jeg har mest af alt lyst til at sende de her penge tilbage til alle sammen. Og det har jeg, fordi at jeg føler ikke, at jeg fortjener det. Fordi jeg har været YouTuber så mange år, du ved. Og det er sådan noget, der sker for alle YouTubers, streamers, de lige bare får en shit ton af penge, donationer og sådan noget. Men jeg kan stadigvæk ikke se, hvorfor. Hvorfor vil man bruge så mange penge på mig, der sidder og snakker ind i kamera til jer? Jeg kan slet ikke se det. Prøv at høre, jeg er spiseligt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige længere. Jeg ved ærligt ikke, hvad jeg skal sige. I er for sindssyge. Er det fordi, du har kraft for... Vent lige. Det er godt Mark, mange penge. Mark, stop! Mark, du skal ikke også begynde. Herle, du skal ikke også begynde. Der er en grund til, at jeg går ud og tager vold og tager vikarier. Det er for tit. Ikke for... I sidder bare og flækker af grin inde i Discord, gør ikke? I sidder bare og pisser af grin lige nu. Jeg elsker alle sammen. Jeg er sådan bipolar lige nu. Mathias, det er næsten trist, du ikke har været, at du... Flar. Emil. Larsen, jeg kan legit ikke følge med. Jeg kan ikke følge med, hvad der foregår længere. Hvad fanden er der sket? Hvad fanden sker der? Vi prøver at få dig til at græde, bro. Jeg har sådan en punkt, hvor jeg føler, at jeg kan ikke sige... Jeg kan ikke snakke normalt. Altså, jeg kan ikke have en normal samtale mere, for jeg føler, det er disrespectful. Og det bliver ikke bedre, at du fucker nu der, Mathias. Tak for 10 kroner. Tak for 10. Det stopper aldrig. Det er ikke det vildeste, for det er overfladisk at sige. Men det er det sygeste. Det er det sygeste lort, jeg har prøvet at indtil videre det her. Jeg græder ikke på kommando. Jeg kan ikke græde på kommando. Men indvendigt lige nu. Indvendigt alle steder, der græder jeg lige nu. Jeg græder af helvede til. Fordi jeg har fået nye medlemmer. Og jeg skal begynde at finde ud af, hvad fanden jeg skal gøre for os. Og gøre det fedt for dem. Fordi altså, det er på det tidspunkt, hvor jeg føler mig som sådan en billeder. I kan få mig til at gøre alting. Vil I have, at jeg skal få bidillerne af en skildpadde? Altså, det er sådan noget, vi står ved. Det vil jeg med glæde at gøre. Altså, det, hvis du fik 50.000 donationer, så græd. Ja, er du syg, mand. Oh my gosh, jeg kan ikke. Altså... Vent lige. Det er godt nok mange penge. Nej! Møller! Hvad laver du? Jeg ved ingenting mere! Jeg ved ingenting mere! Hvad laver I? Det er ikke mig. Nå, Mål. Oh my god, det er rigtig Mål. Ja. Oh my god. Jeg kan ikke det. Jeg har været i gang at streame en halv time. Og det... Ej, nu svin. Ja, han græder. Klip det. Du fortjener i morgen. Nej, jeg fortjener ikke det her. Det er så, jeg kunne sidde, som jeg gør nu, foran jer og stream og hygge og være aktiv og være konsekvent. Jeg vil fucking leve det her, guys. Om jeg fik 0 kroner, eller om jeg fik 1 milliard kroner, jeg havde gjort det uanset hvad. Alle jer, der sidder og endelig med skraldgriner og laver grin med mig, af mig, jeg elsker alle sammen. Altså, tak for alt. Tak, om du så har været ind på min video én gang, set og haft et view. Om du så bare har set min thumbnails. Altså, jeg er pisseligad. Jeg elsker dig, bror. Jeg elsker dig. Jeg er så fuldstændig. Jeg er sgu fuldt fortjent. Tak, Mathias. Prøv at... Der er en grund til, at du er en fucking god mob, Mathias. Du er fantastisk. Du har ingen fucking... Tak for det 10 kroner. Jeg hader dig. Fuck dig, man. Og Gulle, der får mig til at snakke sammen med Christian Kuhlbaksen. Ej, jeg kan ikke det her. Det er dig, der skylder beer point. Åh, god. Stop. Ah! Jeg har naboer. Prøv her, nu spiller vi. Jeg sidder og rambler løs i 35 minutter nu, næsten. Jeg... Skal vi? Eller hvad? Jeg er stadig heldig. Okay, jeg skal huske, hvor den er... Der. Ej, vi skal ikke spille EV. Vi skal spille Definitive Edition. Du ved, det der helt fucking crashed guitar der. Vi kan lige gøre sådan her. Tag opvasken. Jeg har taget opvasken. Jeg tog vores madopvask.